Hvad med paintballsene? Fuck, jeg fik et shot. Oh my god. Godt, jeg fik det her. Det var fandme heldigt, det der. Tænk, hvis jeg ikke havde optaget, da det skete. Jeg fik et shot. Det var den der grimme lejde, der var. Ja, jeg den er så alle de der film. Jeg skal godt til at lave explosion film. Ja, det hele trang af lige før. Jeg synes, jeg laver explosion film. Den er lighter. Hvad skal der med den? Den er død, er den ikke? Jamen, der er ikke noget tilbage. Det er bare nogle få grene.